Hej, hej, mit navn er Brian, du lander på den danske brumbasse, min kanal, velkommen til. Jeg er meget glad for den her, så derfor så er den selvfølgelig med i billedet endnu. Yeah. Eller stadigvæk, eller noget. Eller, Det er slet ikke det, vi skulle. Vi skulle faktisk snakke om Holst Grillfest, fordi det er det, den her video her, den drejer sig om. Den er delt op i tre styks, og de tre styks er fordi, at ellers så får du 45 minutter i streg, og det kan samtidig godt være overvældende. Så jeg har delt den op i dagene op til selve dagen og dagene efter, hvor vi pakker ned og rydder sammen og hjælper Holst osv. Så det er sådan set det, det kommer til at gå ud på. Og her kommer første video til dig, som er opbygningen til selve festen. God fornøjelse! Hej, hej, mit navn er Brian, du lander på den danske brumbasse, min kanal. Velkommen til. Det er dagen før dagen. Jeg skal ud af døren. Altså dagen før dagen, ikke også? Hvor jeg skal ud af døren og til Sjælland. Rettere sagt til Falster. Og jeg skal lige et smut over med hende her først, fordi hun skal altså lige have... hun skal være et andet sted i mellemtiden. Jeg skal lige have gået med hende der. Vi skal lige derud en tur ud på græsset eller nifle, før vi kører. Fordi vi kører lige om snart. Og så kører jeg over med hende, så hun lige kan få... Hvad hedder det? Ikke få slappet af, men hun i hvert fald kan være et andet sted, som hun også kender, fordi jeg kører hende over til opdrætteren. Det tænkte jeg i mit hoved. Det vil være smart. Det eneste, jeg fik at vide, jeg skulle pakke, det var hendes snor og hende og så noget mag. Så det har jeg gjort. Det er noget nemt at komme over til sin barnepige. Jeg tror, hun skulle have legetøj med og alt sådan noget, så det skal hun slet ikke. Så ruller vi, så kører vi over, så får vi hende smidt af derovre. Så, Yes, vi er lige landet ud, og de er færdige med BF, og de skal så til at hilse på hinanden. Så det er jeg lidt spændt på at se, hvordan Kirsten hun tager det. Og hun tager det i små doser som regel. Så yes, vi skal lige have set hinanden an. Men det skulle gerne være familie, så de skulle gerne kende hinanden på duft og sådan noget. Også selvom det er ved at være nogle tid siden, de har ses. Sås. Det er jo en måned. Kirsten er i hvert fald meget begejstret. Det er vel også. Meget begejstret, Linda. Yes. Fald nu lige et hul der, Kirsten. Det er smask, mand. Eller 920. Op og hente barn. Det er sådan set det, jeg skal. Så når barnet er hentet, så hjem og så til sove. Og så til Sjælland i morgen. Barn hentet. Jeg liker den ind på facen. Det er faktisk været længe siden, jeg har brugt den. Tak for det. Det kaldes støtte. Godmorgen. Så er vi på vej ud af døren. 13 minutter bagefter, typisk. Det der med at være YouTuber og så planlægge, det går sjældent godt. Sådan der. Og blomsten. Blomsten blomster stadigvæk, så det er simpelthen bare så smukt og lækkert. Vi kører ned til Aarhus Havn, og så er det med båden over. Vi nok lige skrue ned for musik. Aarhus Havn, som min datter højst sandsynligt vi har gjort. Kast en masse håndtegn til og sådan noget, den er fjollet. Ja. Lige præcis, det var det jeg sagde. Aarhus Havn, der er ikke så meget at sige, vi skal med båden over. Det bliver godt. Der er lidt på festen. Rigtig mange inde på fanen. Ja, okay, rigtig mange inde på fanen, ja. Så er vi hos de gamle, hvor barnet der, det lige skal læses af. Altså mit barn, som er deres barnebarn, som så skal læses af her. Det bliver lige her. Så vi går lige ind, og så siger vi hej dag, og vinker med armen og sådan noget, så smutter jeg igen. Det er kvarters tid, tænker jeg. Så er jeg skrevet. Ej, tid til det pjat. Skal vi ned til Holst og hjælpe ham? Sådan, barn afleveret, og Falster, her kommer jeg. Det bliver så godt. Hej, velkommen til Lolland. Mit navn er Holst. Det er ikke sådan, jeg plejer at sige det, men det er det altså. Rumbassen, han er indkvarteret her. Yes. Er det håndtegn, eller hvad? Det bliver så godt, mand. Vi skal nok få det lidt en dag. Ja, sådan der. Vi vil så gøre mester. På, hvordan slukker man det? Er det her? Der. Der? Lige på skærmen. Der? Lige på deres skærm, du slukker.
Er den slukket nu? Husk at trykke på abonner og trykke på klokken, ikke? Har jeg en stor næse egentlig? Nej, det er ikke så galt. Okay. Den kan godt være større. Ja, nemlig, så er det. Hej. Herovre skal man åbenbart arbejde sig til føden, så vi sætter lige et telt op, okay? Bum, og så står der et telt. Fe. Ja. Fe, og jeg skal arbejde med til maden. Sådan er det. Ja. Ja. Tak for hjælpen, Brian. Jamen, det var så lidt Holst. Holst, han har fået motorcykel, så den skal der lige prøves af, ikke? Sådan er det jo. Det er en fin knaller, du. Du lukker bare bøtten, mand. Okay, jeg lukker bare bøtten. Det betyder, at du er smuk på dansk. Så ved det, englænder. Den kan køre. Og han har kun væltet én gang. Grunden til, at han kun har væltet én gang, det var, fordi han har glemt støttehjulene dertil. Så dem har han så været ude at investere i, så det ikke sker igen. Fordi han... Man kan ikke engang give ham en ordentlig bremsekrammer, på grund af, at han er lidt følsom. I kadaveret efter det styrt der, så det er han lidt kære. Og så kan det jo gå, når man ikke passer på. Husk støttehjul. Som sagt, så skal man arbejde for føden, når man kommer på besøg herovre. Vi har lige et telt mere, der skal sættes op. Det er om bag den kære... Det er Jule. Julemand fra Skive. Halløj. Han er lige der. Grillfest hos Holst, ja. En øl, der bliver holdt. Møder nye folk. Ja, hør de mig, for jeg sagde nemlig. Grillfest hos Holst, ja. En øl, der bliver holdt. Møder nye folk. Jeg er på vej over til Holst. Jeg har bajer med. Det er ikke slots, men sort, der bliver hammer ned. Billig bajer, det er over grænsen, jeg handler ved. Jeg elsker øl og god stemning, som alle ved. Jeg har langt vej i toget fra Tønder til Lolland. Det er det, hvad er galt, hvor bliver det. Det lykkedes os at få et telt op, så det er bare klar til i morgen. Det bliver mega godt. Så har vi sted, hvis det skulle være i tilfælde af regn, så har vi sted, hvor vi lige kan gå i hi og læ og alt sådan noget til det. Så er der betaling for hårdt arbejde. Manden står i køkken, og der er gryde herovre. Men der er ikke dæk op til dig. Nå, jeg går og spiser hundeskålen så. Det Holst han forsøgte at sige, som jeg måske ikke fik med på videoen, fordi batteriet det gik ud, ikke også? Det var, at Mikkel, herren derovre, han kunne nævne alle, undtagen mig. Så jeg må tydeligvis være ubetydelig. Men det lader sig til, at der er fundet en tallerken til mig, så... Nej, det er til mig. Nå, han skal have to tallerkener. Der er ingen tallerken til mig. Jeg må... Ja, du kan bare køre hjem. Ja, det var hyggeligt. Hej, tak fordi jeg måtte rejse telt sammen med jer. Det var den korte tur. Er du hjem nu? Ja, åbenbart. Ja. Hey, kan du ikke lige vente 5 minutter? Jeg skal noget at glæde mig til. Ja, vi tager lige 5 minutter. Brian, kører du hjem nu? Så gør jeg dig en tjeneste den anden god gang. Bastard. Jeg fik lov til at rejse 2 telt og glæde ind og køre til Falster Lolland, og så kan jeg så have med til hjem igen. Tak fordi jeg må komme. Det var fedt. Har du taget kød med? Nej, der er så heldig. Det vi har gemt til i morgen, men jeg vidste ikke, at glæden den var så kort. Og livet er så Nej, det er slet ikke den melodi. Jeg vil have været inde på den der med ham der. Er det? Jeg havde så meningsløst hårdt. Så meningsløst fuldt. Nej, ikke det passer. Hold nu op. Nej, det er den forkerte melodi, du kører på i min verden. Der er den lidt mere upbeat. Nej, der er slet ikke så meget upbeat. Julie laver lige beatbox derovre. Er lykke så godt. Nej, det er hurtigt ikke der. Nummer tilbage fra 80'erne. Jeg skal lige vaske poter først. Det gør jeg lige. Jeg får noget mad. Vi fik noget at spise, og vi er færdige. Det smagte godt, og vi kan kun takke kokken for det. At sidde her og lege med en
Bamse. Han lader lige med en bamse. Det fik han lyst til. Syre. Så var det simpelthen lige fredag. Klokken den blev alligevel 9 minutter over 2. Og det her, det bliver min ting. Kommer lige til at putte her. Det bliver så godt. Og så har jeg fået et lille dynebetræk her, som jeg så kan bruge til at putte visse lul med, fordi jeg har glemt min sovepose, og jeg har glemt min hovedpude. Så jeg har fået lov til at låne lyn med Queen. Hvad siger jeg så? Er man heldig? Yes. Undskyld sprogt. Så det er simpelthen fredag. Det næste, det bliver hygge, fest og glade dage. Hele dagen i morgen. Det glæder jeg mig til. Yes. Vi fortsætter simpelthen igen på næste onsdag. Der fortsætter vi med selve festen. Det er det, vi gør. Så jeg vil gerne lov at sige tusind tak, fordi du kiggede ind. Mit navn er Brian. Hold den flyvende.